Jeg er sjældent en træningskamp i Ådalen, uden at det en af klubbens KF'er er på plads. Og i dag, Anders Møller C., som der er sunget på turbinerne så mange gange. Ja. Anders, hvordan har det været at stå over ved træningskampen i dag? Hvad synes du om noget? Jeg synes, det var rigtig fint. Det var en rigtig fin træningskamp, må jeg sige. Der var godt knald på, så fed kamp. Ligeså meget knald på og spidse albuer, som da du var på banen. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Der blev gået til den i nærkampen, så det er altid rart at se, når der blev gået til den. Er det lidt irriterende at se alle de her fede kunststofbaner og nybyggerier, sådan noget, det først går i gang her, hvor din karriere den er slut, Anders? Vi havde jo lidt kunststofbaner lige der sluttet, men selvfølgelig er det glædeligt at se, at de gode faciliteter, der er blomstret her i hvert fald, og også nu med det nye klubhus og banen, de er ved at lægge om, så det bliver rigtig fine faciliteter, der kommer til at være her. Anders, hvad bedriver du tiden med nu? Lige nu der er jeg nede på Ore Idrætsefterskole, nede på fodboldakademiet og træner unge mennesker der. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, og det er ikke for at stå helverden ude nu jeg har dig, men for det øjeblik, du skrev med OB i tiden, som morgen kom fra Esbjerg, der vidste jeg bare, at der kom en af mine favoritspillere, som stort overblik, stærk i luften og måske allerstørst kompetence at kunne læse spillet, og det blev du bedre til. År tak. Efter år. Tak skal du have. Hvad er det, du forsøger at give videre til de unge mennesker, at du skal forsøge, og hvor du ligesom derfra dig, skal give dem noget? Nå, det er jo den erfaring, som jeg har haft med, eller som jeg har fået med som fodboldspiller. Og selvfølgelig er det også det ved at have glæde med at spille fodbold. Vi skal også have det sjovt. Så det er i hvert fald noget af det, jeg giver med. Så selvfølgelig om at stå rigtigt på banen, og så vinde nogle fodboldkampe. Og det der med det sjove, jeg har tit gået lidt til spillerne her og træner og siger, er det ved at blive for poleret og for bestemt, der er ikke så meget plads til at skære ud og til at udfordre og være sjov. Hvordan ser du egentlig på det? Nu vil jeg sige, det hold, som jeg har dernede, der skal der være plads til det, men man skal selvfølgelig også vide, og når man skal ligesom tage det bundseriøs, ikke? Så der skal være en blanding af begge dele. Det synes jeg er vigtigt i hvert fald, når man træner fodbold og spiller fodbold. Tit når jeg taler med nogle af jer pensionerede spillere, så nogen kommer næsten i rullestol, og nogen på krykker, og nogen har skader overalt. Hvordan ser det ud med din fysik her efter karrieren den overstået? Ja, men jeg bevæger mig en hel del, vil familien nok sige. Jeg holder mig stadig i gang med at løbe en del, og så spiller jeg også noget Oroboys med nogle af de gamle OB'er nede i noget, der hedder AC Odense. Der har vi det vældig hyggeligt. Så du kan stadig skille benene af? Ja, det kan jeg godt. Alle bliver spurgt om det. Har du sådan et øjeblik, som står over alle andre i den tid i OB? Og man kan jo nok ikke komme udenom vores Villarreal-kamp, som vi spillede herhjemme, og som vi vandt lidt noget. Det var en stor dag, en fed oplevelse. Det er noget, jeg altid vil huske. Og selvfølgelig også de tre sølvmedaljer. Og det er det en af dem ikke blev til guld i hvert fald. Men Champions League-hymnen den aften der mod Villarreal, ja. I proppet. Ja, det er noget, man husker tilbage på. Det vil jeg aldrig glemme. Også det største øjeblik for mig. Tak for det, Anders. Det var så lidt.